Hvis nu du ikke kommer med til det. Hallo? Ja. Så skal jeg nok sige til og sådan noget. Vil du have lys? Nej, det er meget fint. Skal vi ikke have sådan en? Du siger ja. Det siger du selv. Altså, det føles som om, du stikker i mig, men... Jamen, jeg kan ikke lyve. Det gør jeg også. Det føles ikke sådan rart, men... Men du kan holde til det? Ja, det... Jeg tænker, det er nok bedre. Ingen kameraskræk. Bedre end alternativet. Hvem har kameraskræk? Mig? Ja, det siger, det har du ikke. Nej, mig? Ja. Nej, det kan jeg ikke. Ingen stress på det. Den her holder nogenlunde fast. Den anden nål holder jeg. Den var sgu ikke så god. Det er ret sej teknik der. Ja, men nu prøver jeg også at få det til at se ud af noget. Mhm. Så. Får en mere på samme finger. Ja. Og så tror vi, det er det, vi kan klare os med der. Ja. Og du kan holde til det? Ja, det kan jeg. Kan jeg få... Det bliver min... hvad hedder det? Sådan... Ja, du må godt sige ja. Men du klarer det sgu flot. Au. Nydelig. Ja. Hvad siger du så? Kan vi sådan fixere mine fingre på en eller anden måde, så jeg ikke kommer til at Overstræk dem. hive det der ud? Ja, enig. Det skal vi. Det vil sikkert være noget... Ja, det spænder. Ja, lidt. Er det både en saks og noget andet? Nej, der, eller det er egentlig det er slet ikke en saks? Det er slet ikke en saks. Det er det, der hedder nåleholder, så har jeg en saks her. Ej, hvor smart. Jeg har simpelthen så meget småt grej til det her. Ja. Og alt sammen helt spritnyt. Og Alt sammen sprit nyt aldrig kun til brugt dig. før, eller med mindre, at det Det her er faktisk et engangssæt, for at det ikke skal være løgn. Okay. Ja, jeg ved det godt, men jeg skal bare lige se, om den lukker til. Det gør den. Fantastisk. Så tager vi den anden. Gud for den anden er værre. Det er ikke nødvendigvis meget værre. Nå. Men starter vi bare lige med, så vi kan få den fast her. Hvordan slapper du af i den hånd? Ja, det gør jeg. Ja, du siger bare af. Men den ene side er ikke så slemt, den anden side er værre. Ja, det den side, hvor jeg starter, er ikke så slemt, vel? Nej, fordi der er simpelthen ikke så meget følelse Nej. tilbage. Det var faktisk meget. Det var meget galente. Ja, det var ganske okay. Også. I forhold til det andet, så var det fint. I hvert fald. Men du kan i hvert fald klare det uden, jeg vil sige, dit fingerblok plejer at være særdeles ubehageligt. Synes jeg ikke, den kan være bekendt at lave ballade nu. Jeg synes heller ikke, det er, fordi jeg kan ikke se på dit lys. Det Ja. Med den langt længere. Der kommer bare en ekstra krølle på. Der kommer bare en ekstra hul på. Bare det holder du. Ja, det er det. Det er det vigtigste. Det er ren håndværk, det her. Det er jo ikke skønheds... Så sætter vi bare en ekstra støv på, så vi ser på, at det holder på dig. Ja. Men vi sætter Den bliver sådan. med at bløde den anden. Det meste er faktisk der, hvor jeg har stukket dig. Nå. Så det er min skyld. Ja. Så sætter vi en fingertub på dig, og den her kan godt gøre lidt ondt. Kom du hele vejen igennem der? Det var utroligt. Det synes jeg ikke, det er sådan. Men det, jeg tror på dig. Du kan få lov at kigge med et øjeblik. Hvad? Hvad sagde du? Det Det gjorde sig gengæld værre ondt. var det værd at få blive strammet? Ja. Du er ved at spørge mig. Fingertub, hvad er det? Det er sådan en til at beskytte. Smart. Beskytte såret lidt, fordi du kommer til at probere den. Ja, det gør jeg fuldstændig uundgåeligt, fordi Ja, det gør du. lige så snart, at jeg... Du kan slippe. Du får en mere her, så skal du få I lov at midten, slippe. eller hvad? Eller udsiden? Ud. Hvor Jeg på ved den? ikke, hvorfor. Jeg ved ikke, hvorfor. Det synes jeg er værre. Det synes du er lidt mere farligt. Ja. Kan du se det selv? Ja, det er faktisk nærmest bedre at se på videoen. Det. Så virker det heller ikke så virkeligt. Nej, det er ikke dig, der syr i, vel? Når du ser det på Nej. video.
det. Nå, fortæl mig lige om det der Google. Google Plus, jamen Ja. det er sådan lidt ligesom, altså det er sådan et socialt netværk, ikke? Lidt ligesom Facebook. Fungerer på samme måde. Gmail, der har lavet det, eller hvordan? Ja, så det er jo Google, som har Gmail, så det er jo det, Ja. dem man gerne bruger, ikke? Ja. Men man kan vist også melde sig til på alt med alle mulige andre mails, så sikkert, det ved jeg faktisk ikke. Eller jeg tror, man skal have en Google-konto, det er jo ikke længe. Altså en Gmail er jo typisk folks vej ind til en Google-konto, Ja. men man kan jo godt have en Google-konto med alle mulige andre mails. Ja da. Virkelig. Så. Og der er ikke rigtig nogen, der bruger det. Det er ikke sådan slået igennem så meget endnu. Kommer det? Ja. Det er sgu 1, 2, 3. Det er svært at sige. Og 2 der. Hvordan nu skal du se? Du skal bare have hånden. Jeg skal lige have Det det. er fint. Ret på det. Ja, nu skal det blive fint. Det skal nok blive det. Men det var ikke planen, du skulle være herude. Nej, jeg havde ikke nogen planer i aften, så det gjorde nu ikke så meget. Heldigvis har jeg sovet hele dagen, så... Du var klar, vel? Jeg var faktisk lidt... Jeg gabte lidt sidst før, men